Hvad var det, Danielsen? Det var Heineken. Åh, oh, gudske dog, når I kom. Det var da dig. Det søde plan, de kan da ikke sætte to rødvinsglas ved samme kuvert. Jamen, der står to sjove grøn her. Så lad mig, det bliver alligevel ikke. Men I må selv gøre det. Salt, der er ikke noget salt i salt. Og nu må de tage den sammen, de der. Ja. Det kan da ikke gøres. Ja, Gud, hun gør det så godt, hun kan, Helene. Hvad vil du? Og jeg vil bare bede dig binde det slip til Helene. Ja. Sig mig, kommer vognen og tager rette til. Ja. Nej, vi kan jo ikke anbringe dyrlægen her ved denne bordende. Det er den kjole, der er ikke fra i år. Ja, det er vi jo heller ikke. Åh, må jeg nu være. Det var det slet. Jeg bliver irriteret, men jeg kan ikke tænke på det nu. Hvis jeg nu tager apotekeren til bords, så hvem skal vi give dig? Det er ligegyldigt. Bare giv mig en eller anden, ingen andre vil have. Åh, jamen det er uden værke. Du kan få Jytte, hende Elses veninde, der er kommet til rejsen. Sådan, ja. Og nu afleverer du Else pænt på kirkegården. Du slipper hende ikke, før jeg nåede helt op. Helt op, ja. Og når vi så går ind igen, så tager du mig til venstre hånd. Så tager jeg til venstre hånd, ja. Og så en ting til, lille Hans. En ting til, lille Hans. Ingen taler ved bordet. Du siger de frygteligste ting. Ja, grufuldste ting, ja. Sig mig, søde børn. Har de deres forstands fuglebro? Det skal jo ikke være køkkensalte. Det skal jo være bordsalte. Jamen, hvor er det? Åh, vi skulle have holdt det på harmonien, som jeg sagde. Det lyder måske underligt at sige det, men nu er det ligesom, der er mening i det hele. Ja, hvorfor skal Leif gå i København, og jeg her? Mor klarer sig sagtens, tror du ikke? Sagtens. Jeg har på fornemmelsen, din mor klarer sig under alle forhold. Mor har altid været så underligt kold, hvis du forstår, hvad jeg mener. Det har altid været svært at gå til mor. Er du glad for, at du har haft nogen at gå til? Vi har en anden en, ikke? Nu må du komme rigtig mad hos os, ikke? Kender du onkel Hans? Nej. Åh, han er så rar. Han skal også komme hos os. Så, det var det. Ja, mor ville jo have, at det skulle være med slør. Sig mig, for du er da aldrig en kæreste. Tænk, om vi kunne komme hos hinanden. Det er komplet umuligt at sætte det slør, når du valgte sin rundt. Selvom du har været uheldig, så... Jeg skal ikke give dig. Selvfølgelig skal du det. Hvor bliver jeg fornem? Kender du slet ikke nogen i øjeblikket? En og anden møder man jo. Nå, hvorfor bliver det så ikke til noget? Han er gift. Han er her i byen i dag. Han rejser. Tror du, det gør noget, hvis nu jeg stikker af, når I er kørt? Men tror du, din mor... Åh, du må da gå, når du vil. Du tror altså aldrig, det kan blive til noget med jer to.